Han kom med roser for at fejre bryllupsdagen. Hushjælpen stoppede ham i gangen. Her, ikke gå op. Det hun vidste skulle forandre alt han troede på og afsløre en umulig sandhed om blod. Liv Olsens hånd lukkede sig rundt håndledet midt med en kraft, jeg aldrig havde forestillet mig i en kvinde som hende. De hardføre fingrene, mærket af år med guldvask for andre, stoppede mig bråt ved foden af marmortrappen. Jeg holdt den dyreste buketten, jeg nogensinde havde købt. Hvide og rosa kronblader indpakket i silkepapir, duftende klar til at fejre vor bryllupsdag. Men i øjnene hendes var det nu ingen buket i verden kunne fikse. Herre, ikke gå op dit, for himmelens skyld ikke gå op endnu. Stemmen hendes var knapt en hvisken, men den lød som en alarm i brystet mit. Liv havde aldrig rørt mig. I al den tiden hun havde jobbet i huset mit, havde hun aldrig løftet blikket, når jeg gik forbi. Hun serverede kaffe med hovedbøg, rengjorde møblen uden en lyd. Hun forlod køkkenet, så snart jeg kom ind. Hun var den perfekte skyggen, den perfekte hushjælpen, den kvinde min kone havde lejet gennem et byrå, og som jeg, må jeg indrømme, knap lade mærke til. Og nu greb hun mig i håndledet, som om jeg var et barn på vej til at krydse gaten foran en førerløs lastebil. Hvad er det, Liv? Slip mig. Katrine venter på mig oppe. Mit navn er Einar Solberg. Jeg er forretningsmand, enebarn, arving til en industribedrift, som faren min byggede op fra ingenting, før han døde. Jeg er, eller var, den heldigste mand, jeg kendte. En blomstrende bedrift, en bestævn for livet, en vakker kone, som ventede på mig hver kvæld. Og den ettermiddagen, bare timer før vor bryllupsdagsmiddag, bestemte jeg mig for at dra tidligt fra kontoret og overraske hende. Lad mig fortælle dig, hvordan en kvinde, som vaskede gulvene mine, stoppede livet midt med en eneste sætning, og hvorfor jeg aldrig blev den samme igen. Den morgen havde jeg vågnet tidligt, fortsat med duften af parfumen hens på putten. Jeg så på hendes sove og tænkte, denne mand er en heldig mand. Katrine så ud som et maleri. Jeg gik ned til køkkenet og fandt Liv, som forbedte frokost. Som altid trak hun sag til side, med hændene krydset over forklædet, uden at se på mig. Jeg ønskede hende god morgen. Hun svarede med en tynd stemme. Jeg husker, jeg et øjeblik tænkte, hvilken historie den tavse kvinde måtte have. Men jeg stoppede ikke. Jeg tog kaffen, læste avisen, drog på jobb. Midt på eftermiddagen, i møterummet hos Solberg Industrier AS, foreslog min besteven og minoritetspartner, Mathias Knudsen, at vi skulle aflyse dagens sidste møte. Bror, sagde han med det smilet, han havde haft siden universitetet. I dag er bryllupsdagen din. Dra tidligt, køb noget fint til Katrine. Jeg ordner alt her. Jeg omfavnede ham. Jeg omfavnede ham med tilliden, man har til en bror blod glemt at give. Mathias havde altid været slik, vennen som dukkede op, når man trængte ham mest. Den, som var der i farens begravelse. Den, som præsenterede mig for Katrine for så mange år siden på den kunstudstillingen. Den, som sat ved siden af mig den dagen, jeg signede papirerne for bedriften, da jeg skaldt som et løv. Tak, bror, jeg ved ikke, hvad jeg skulle gjort uden dig. Du ville gjort det samme for mig, svarede han. Gå nå ikke lad han vente. Jeg stak i nogle blomsterhjørnet. Damen bag disken, en ældre kvinde med briller på næsetippen, smilte, da hun så mig kom ind. Herr Solberg, den vanlige buketten. I dag vil jeg have den største, der har. Jeg drog derfra bærende på en buket, jeg knapt kunne holde rundt. Jeg kørte hjem med radioen på, med den dumme, glade følelsen, man har, når man skal få den, man elsker, til at gråte og glæde. Jeg øvede på ordet højt i bilen. Katrine, min kære, og det årsjubilæum og 1000 til foran os. Jeg smilte for mig selv. Jeg smilte som en idiot. Da jeg kom ind i huset, var det første, jeg lagde mærke til stillheden. Det andre var, at Liv stod ved foden af trappen. Med begge hænder greb hun om vaskekluden med hvidte knoger, urørlig, som om hun havde ventet en god stund på, at jeg skulle komme tilbage. Her, sagde hun knap, da hun så mig. De kom vældig tidligt i dag. Ja, jeg vil overraske hende. Hun er oppe. Og der gjorde hun noget, som rev ned alle de usynlige protokollene, som styrer livet mellem chef og ansat. Hun så mig ret i øjnene, uden at nøle. Er I gå op dit? Jeg lå. Jeg lå som en tulling, fordi jeg troede, det var en spøg, eller at min kone havde forberedt en overraskelse, og den stakkars kvinden var forvirret over at afsløre den. Liv, vær så snil. Jeg ved, at noget er i gære. Slip mig, kvinde. Jeg vil forbi. Det var da hun tog tak i håndledet mit, og nu stod vi her begge to. Hun skal, jeg var forvirret. Rosene væltede farligt i den andre armen min. Her, hør et øjeblik. Jeg vil ikke, at de skal gå op slik. Nej, slik. Hvad snakker du om? Øjnene hans fyldtes med tårer. Det var ikke en højlydt gråt. Det var den stille gråten til kvinder, som har grådt endnu hele livet, og som ikke længere ved, hvordan de skal gråte på nogen anden måde. Jeg har i ugevis ønsket at fortælle dem noget, herre, men en kvinde som mig er ingen i dette huset. Hvem skulle tro mig? Jeg tænkte på at dra, sige op og forsvinde, men i dag hørte jeg noget, som ikke har ladt mig sove siden lunch. Og da jeg så dem kom ind med disse blomsterne, vidste jeg, at Gud bag mig om at åbne munden. Selvom det kostede mig jobben. Selvom det kostede mig mere end jobben. Liv slip mig nu, men hun slap ikke. Og i det øjeblikket fra andre etage
kom en lyd. En latter, en kvindelatter. Den mest kendte latteren i verden for mig. Katrines latter. En latter, jeg havde hørt på bryllupsrejsen, på hver bursdag, på hver julemiddag. En latter, jeg ville genkende blandt tusindvis, men den var ikke alene. Det var en anden stemme ved siden af hendes. En maskulin stemme, lav, morsom, medskyldig. En stemme, som svarede noget, jeg ikke klarede at forstå. Og så en ny latter fra begge to, blandet, intim. Jeg følte, at bakken bevægede sig under fødderne mine. Jeg løsnede fra livs greb, ikke for at gå op, men fordi knærne mine svigtede. Buketten væltede. En rose faldt på marmoren med en latterlig delikat lyd. Nej, mumlede jeg. Det er ikke det ser ud som. Kanskje det kom besøg. Kanskje det er tilfælden. Her, Liv havde en brudt stemme. De har været her hele eftermiddagen. Jeg hørte dem, da jeg gik op for at lægge bort rent tøj. Tilfælden, Liv. Fortæl mig, hvad er tilfælden? Hun ristede sagte på hovedet. Jeg gik op 2 trin. 3. Skoene mine var tunge som jern. Og så, før jeg rak at tage det 4. trinnet, hørte jeg noget, som ikke kan forveksles, ikke opfindes, ikke forklares på nogen anden måde. Jeg hørte Katrine sige et navn. Et navn udtalt med den intonationen, som ægtefæller bruger bare for sin mand i intimitet. Men det var ikke mit navn. Mathias, skynd dig, før han kommer tilbage. Kærligheden er blind, siger de, men sviget har en stemme. Og den eftermiddagen var stemmen, som gjorde mig målløs, end jeg kendte bedre end min egen. Rosene faldt ud af hændene mine. Alle hvide rosa kronblader rullede ned marmortrappen, som om de var revne sider fra et bryllupsalbum. Silkepapiret revnede, sløjfen løsnede, og jeg, stående der i huset, jeg havde bygget med så mye kærlighed, følte, hvordan 8 år reste sammen ved fødderne mine i løbet af sekunder. Jeg vil skrige, jeg vil løbe op og rive døren ned, jeg vil gøre det enhver forrådt, man vil gjort, men livshånd greb mig igen. Denne gang tog hun ikke håndledet mit, denne gang holdt hun hele armen min, som en mor holder et barn, som er i færd med at gøre noget galskab. Her, hør på mig, vær så snil. Hvis de går op nu, er alt over her, og alt jeg ved, alt jeg har gemt for dem, vil gå tabt. Noget i tonen hen stoppede mig, noget i måtten hun sagde alt jeg ved på, som om hun bar en hemmelighed for stor for skuldrene sine. Jeg så på hende, og for første gang så jeg hende virkelig, ikke som hushjælpen, som vaskede huset mit. Jeg så på hende som en kvinde, og jeg så ting, jeg ikke havde set før. Jeg så gammel træthed, jeg så intelligent, jeg så en gammel sår, som ingen uniform kunne skjule. Hvad ved du, Liv? Ynene hendes fejede over trappen, over de faldende rosene, over væggene med billeder moren min havde valgt, før hun døde. Det retter vendte de tilbage til mig. Jeg ved, at det de hørte i dag, ikke er det værste. Jeg ved, at det som sker oppe, bare en liten løgn i en mye større løgn. Jeg ved ting her, som jeg har opdaget siden første dag, jeg kom hit. Ting om deres kone, ting om herr Mathias, og ting, stemmen hendes brast. Ting om dem, som de selv ikke ved, om mig, om hvem de egentlig er. Jeg følte luften blev borte. Min egen krop sluttede at respondere. Liv, slut at snakke i kor. Hvad snakker du om? Hun var stille et øjeblik. Så hun op i taket, som om hun bad om tilladelse fra himlen, og så sagde hun med den laveste, men mest faste stemmen, jeg nogensinde havde hørt i mit liv. Herre, jeg begyndte at jobbe i dette huset af en grund, og det var ikke pengene, det var for at komme nær dem, for jeg ved, hvem deres far var. Jeg ved, hvad han gjorde. Jeg ved, hvad han bar i stilhed hele livet, og jeg ved også. Stemmen hans brast igen, men denne gang ikke af frygt, men af en gammel smerte. Jeg ved også, hvad han etterlot uopgjort med familien min for mange år siden, nu ingen i dette huset kan vide endnu. Latteren fortsatte oppe fjern, uskyldig for andres ører, ødelæggende for mine, men jeg hørte den ikke længere. Ordene fra den ydmyge kvinde, den hushjælpen jeg aldrig havde set i øjnene, havde netop fået hele grunden under mit liv til at skælde. Jeg var ikke knust af min kones svig, ikke engang af min sjæleven. Jeg var knust af at opdage, at den kvinde i tjenesten vidste ting om min egen familie, som jeg aldrig havde mistænkt. Liv, sagde jeg med tør hals, kom ned på køkkenet med mig nu. Og mens vi begge gik ned den rosenbladklædede trappen, mens latteren fortsatte at lyde oppe som en kniv, som sagte trængte ind i brystet mit, forstod jeg, at den sande historien om mit liv netop begyndte den eftermiddagen, og at kvinden, jeg havde foragtet i månedsvis, uden at indse det var den eneste person i hele verden, som var villig til at redde mig. Vi gik ned trappen med den tyngste stilheden, jeg nogensinde havde følt i mit liv. Hver kronblad, som blev knust under skoene vor, lød som en bebrejdelse. Liv gik foran mig uden at snu sig med en mærkelig ro, som om hun havde øvet på dette øjeblikket i månedsvis. Kanskje havde hun det. Køkkenet i huset mit havde altid været mit favoritsted. Moren min designede det, før hun blev syg, med et langt, massivt træbord, hvor, ifølge hende, ingen problemer forblev uløst, hvis man sat ved bordet. Moren min trådede på slike ting. I dag forstod jeg hvorfor. Sæt dem her. Det var rart. Hushjælpen bag mig sætte mig i mit eget køkken, og det rareste var, at jeg adlød. Liv låste døren. Det skræmte mig. Jeg så, hvordan hendes gamle hænder,
mærket af år med guldvask for andre, drejede nøglen med militær præcision. Det retter gik hun bort til krydderhylden, den hylden jeg aldrig havde gått ind i. Og bag glasene med pepper og oregano tog hun ud noget indpakket i en tøserviet. Her, dette har jeg gemt siden den dagen jeg kom hit. Hun brættede ud servietten. På træbordet faldt en liten, gammel mobiltelefon, en slidt notatbok og 2 gule konvolutter bundet sammen med en snor. Hjertet mit begyndte at slå, som om det ville ud af brystet. Liv før noget andet, fortæl mig, hvorfor du gør det. Hvem er du egentlig? Hun så på mig. Det findes blik, som vejer mere end ord. Hendes vejede så tungt, at jeg måtte vende bort blikket. Jeg skal svare dem her. Men først vil jeg, at de skal høre med egne ører det, jeg hørte. Hvis de etter at have hørt det fortsat, vil gå op trappen og konfrontere dem, vil jeg forstå. Men gå i det mindste væbnet med sandheden. En halv sandhed vinder altid. En hel sandhed gør det ikke. Hun tog mobiltelefonen, slog den på med fingre, som ikke skal, trykkede nogle taster, og pludselig fyldte min kones stemme køkkenet. Rolig, min kære. Ejner mistænker ingenting. Den mand lever i sin egen verden. Han signerer et hvert papir for sin bestævn uden at læse det. Han tror, livet er retfærdigt. Katrines latter, den medskyldige, lave, katteagtige latteren. En latter, jeg havde hørt 1000 gange, og som når hørt på den indspillingen, fik magen min til at vrænge sig. Det retter Mathias' stemme. Den sidste kontrakten signede han som et lam. Han løftede ikke engang blikket. Overføringen er allerede kamufleret som køb af maskineri. Når han finder ud af det, vil han være uden selskab, uden hus, uden noget. Og arven, min kære, spurgte Katrine. Når der den sag er færdig? Du ved, jeg giftede mig med ham i den tro, at det skulle gå fort. Tålmodighed, min engel, 8 år er ingenting, og vi skal sidde igen med alt. Og desuden er det ikke bare penge for mig. Du ved, hvad jeg bærer på med den familien, hvad den gamle gjorde med moren min, hvad han stjal fra mig. Jeg følte køkkenet snurret rundt, men jeg savner ham lidt likevel, sagde hun Lene. Han er så naiv, så dum. Snart kan du kalde mig det navnet, du vil foran alle. Det er ikke længe igen, mit liv. Liv trykket på en tast. Optaget stoppet. Stilheden, som fulgte, var så tung, at jeg hørte mit eget hjerte slå i skjorten min. Jeg gråd ikke, jeg skræk ikke, jeg kastede ikke stolen. Mærkeligt nok forblev jeg vel i stille. Det findes slag, som gør så vondt, at kroppen bedøver sig selv, som om den vidste, at hvis den reagerer, vil den bryde helt sammen. Jeg har lyttet til dem i flere uger, herre, sagde Liv. Hver gang han kommer, lader jeg, som jeg vasker badene i andre etage. Den døren, de tror er lukket, har et hold ved hængslene. Derfra tog jeg op. Mathias er min bestævn. Han er som min bror. Han kendte faren min. Han var ved min side, da jeg begrav moren min. Han er fader for dåben, Katrine aldrig havde, fordi vi aldrig kunne få barn. Jeg ved her. Derfor snakkede jeg ikke til dem før, fordi jeg vidste, de ikke ville tro mig. Hvem ville tro en hushjælp mod bestævnen og kona? Jeg trængte bevis, og her er de. Hun tog konvoluttene og åbnede dem. Det var fotokopier, dokumenter, nogle flækkede, som om hun havde læst dem 100 gange, bankkvitteringer med stempel fra Solana Finans AS, et selskab, jeg bare kendte navnet på, fordi det var en af de kommercielle partnerne, Mathias havde lagt til de sidste årene for at diversificere risikoen. Dette selskabet, her sagde Liv og pegte med fingeren, er det, som måtter overføringene deres signatur autoriserer fra Solberg Industrier. Beløbene er ikke små, og signatarer for Solana Finans er 3. Mathias Knudsen, deres kone Katrine Solberg, og et tredje navn, som ikke er helt tydeligt her, men det ser ud til at være en fætter af her Mathias. Hvordan fik du tak i disse papirerne? Liv sænkede blikket. For første gang viste hun skam. Deres kone er uforsigtig med skrivebordet sit på kontoret. Hun tror, ingen i tjenesten kan læse økonomiske dokumenter. Jeg lærte at læse dem for længe siden. I et andet liv, jeg havde før dette, før jeg stod alene med et barnebarn i armene og måtte vaske hus for at overleve. Det blev stille. Jeg vil spørge mere om det andre livet, men nu sagde mig, at den del af historien var dyb, og at åbne den i det øjeblikket ville være at åbne et sår for stort for bare en ettermiddag. Det er mere herre. Det værste er ikke over endnu. Jeg lå. En brudt latter, uden humor. Hvordan kan det være nu værre end dette? Liv så på mig og sagde noget, som borer sig ind i mindet mit, som en nål i et kart. Papir stjæler penge, herrer, men hjertet stjæler skæbner. Hun tog frem den andre konvolutten. Inde var det billeder, gamle billeder, papirbilleder fra før i tiden. Hun lagde dem ud over bordet med roen til en, som lægger ud tarotkort, hun kender uden af. Dette billede fandt jeg bag det store maleriet på kontoret. Det var fæstet med tape på bagsiden og træerne gemt. Deres kone ved ikke, at det eksisterer. Jeg tog det med skælvende hænder. Det var et svart-hvidt billede, flækket af tid. En ældre, elegant mand satt på en parkbænk. Ved siden af ham smilte en ung kvinde, mens han holdt hånden hendes. Bag dem stod et enormt, gammelt træ, fuldt af rødder. Mandens ansigt kendte jeg kendte det perfekt. Det var faren min. Den unge kvinde sagde Liv, og øjnene hendes blev fugtige, var min storesøster. Jeg følte blodet stivne. Søsteren din. Ja, herre.
Min søster Marit Olsen døde for mange år siden. Hun døde ung, alene, uden at nogen vidste hvorfor. Og jeg hele livet mit søgte at forstå, hvad som havde sket med hende. Helt til en dag, da jeg åbnede nogle gamle skuffer i huset mit, fandt en æske med brev signet med initial nær kærlighedsbrev. Brev fra en gift mand, som lovede min søster at ordne op i alt, snakke med sin kone, tage vare på hende. Brev, som blev afbrudt akkurat i det værste øjeblikket. Jeg lukkede øjnene. Min fars navn var Ragnar. Liv, du fortæller mig og faren min. Jeg fortæller dem, at deres far elskede min søster. Ja. Og at da hun bad ham om hjælp i den værste tiden i sit liv, var han red for sin kone, red for skandalen, red for sit selskab og lod hende være alene. Min søster døde, mens hun ventede på et svar, som aldrig kom, og hele familien min sank efter hende. Min mor smilte aldrig igen. Min far sluttede at jobbe, og jeg, som bare var en ung jente, lovte foran søsterens kiste, at jeg en dag skulle finde ud nøjagtigt, hvem den mand var. Hun løftede blikket, og øjnene hendes var 2 triste glør. Jeg brugte hele livet, herre, men jeg fandt ham. Da jeg så nyheden i avisen om, at herr Ragnar Solberg var død, vidste jeg, at det var ham. Og da jeg læste notisen, vidste jeg, at han havde en søn, dem. Men da, svælgede jeg vanskeligt, kom du til dette huset for at hævne dig på mig. Liv gjorde noget, jeg aldrig havde forventet. Hun tog hændene mine over bordet, klemte dem med sin hardføre fingre, og for første gang så jeg hendes smile. Et trist, gammelt, gavmildt smil. Nej, herre, jeg kom for at blive kendt med dem. For at forstå, hvad slags mand sønnen til den herren var. Hvis de var som faren, ville jeg have godt og aldrig snakket et ord til dem. Men jeg har observeret dem i månedsvis, hørt dem snakke med de ansatte, set hvordan de behandler folk. Og jeg forstod nu, herre. Hvad da? At de ikke er som deres far. De er en god mand, så god at de ikke skønner, når de spiser dem levende. En tår fald uden tilladelse. Bare en, så en til. Det retter, klarer det ikke at stoppe dem. Liv. Alt jeg troede om mit liv bliver demonteret på en eneste eftermiddag. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg for himlens skyld? Først skal de puste, så skal de gemme alt det, der ingen finder det. Og så skal de lade som her. De skal lade som alt er bra. De skal smile til deres kone. De skal klemme deres bestævn. Og de skal fortsætte som om, de ikke havde hørt noget. For hvis de ved, at de ved, kan alt forandre sig i kvæld. Og ikke på en god måde. Tror du, de vil være i stand til at skade mig? Her, det findes mennesker, som er i stand til alt for mye mindre end det, som står på spil i de papirerne. Og det er noget, de endnu ikke forstår. Det, de bygger op mod dem, er mere avanceret, end det ser ud til. Signeringen af den sidste kontrakten er denne ugen. Hvis de signer, mister de bedriften. Hvis de ikke signer, fatter de mistanke. Vi har få dage. Jeg løftede mobiltelefonen, så på optaget, så på billedet af faren min med søsteren hendes, så på bankkopiene. Det var for mye, men samtidig, for første gang på mange år, følte jeg noget, som lignede på at vågne, noget, som lignede på at åbne øjnene efter en lang drøm. Liv, jeg må bide dig om noget. Hvad som helst her. Ikke kan mig her længere, hvis det du siger er sandt. Hvis søsteren din elskede faren min, hvis vor familie ødela din, der har du og jeg en fælles historie. Kan mig egner. Kvinden, som vaskede gulvvægene mine, lukkede øjnene og slap en tår. Den tåren rent ned den gamle furen i kindet hendes, som om den kendte hvad en udenat, som om den havde ventet i 10 år på at rende. Ejner gentog hun lavt, og det navnet udtalt af hende. Hørtes anderledes ud, end jeg nogensinde havde hørt det. I det øjeblikket ringte telefonen på køkkenet. Det var interntelefonen, linjen som koblede første etage til hovedsoverrummet. Vi blev begge paralyseret. Liv gik bort, løftede røret med overnaturlig ro og holdt det mod øret uden at svare. Hun lyttede. Det retter lavede hun på vældig sagte. Hun så på mig. Her, jeg mener, Ejner, din kone Banettop her Mathias, om at drage ud gennem personalindgangen, fordi hun hørte en lyd nede og sag. Stemmen hendes brast, at de kanskje kom før. Jeg følte luften tørke i halsen. Hvad gør jeg, Liv? Hun pustede dybt, tog bevisene, lad dem tilbage i servietten, og så på mig med den rolige fastheden, som bare kvinder, som har mistet mye i livet og ikke har tænkt at miste mere har. Du skal gå op og møde hende med et smil. Du skal klemme hende. Du skal kysse hende på panden og sige, at roserne var på tilbud, og at du mistede dem i trappen af nervøsitet. Du skal opføre dig som den naive mand, de tror, du er denne kvælden i morgen. De dage, som trængs til vi har noget større end dette i vores hænder. Noget større end dette. Liv så på mig og sagde med den laveste stemme, jeg nogensinde havde hørt i mit liv. Ejner, din far skrev noget før han døde, noget som bare en person i denne verden kender til. Og den person er ikke mig. Den person er nogen, som hverken du, din kone eller din bestævn ved eksistere. Vi må finde ham før dem. Og mens jeg gik op den trappen, mens jeg tråkkede på knuste kronblader, mens jeg hørte min kones søde, løgnagtige stemme kalde mig ovenfra, vidste jeg, at svigget jeg netop havde opdaget, bare var toppen af et mye større isfjeld. Og at kvinden, jeg havde ignoreret i månedsvis, havde i sine hænder de eneste nøglen, som kunne åbne dørene, jeg endnu havde igen at krydse. Jeg gik op trappen med tunge ben og hjertet, som gjorde krumspring i brystet.
Hver trin knirkede under skoene mine, som om huset selv vidste, at noget var brudt og ikke vågede at sige det. Katrine dukkede op øverst i gangen med det smilet, som i årevis havde været postkortet i mit liv. Min kære, du kom tidlig. Hvilken galskab, min kære. Og blomstene faldt i trappen. Jeg løb holdt på at skli. Jeg skal købe nye før middag. Jeg gav hende et kys på panden. Et langt kys, kanskje for langt, men det kysset var ikke længere for hende. Det var for mig. Det var for at bekræfte, at hånden min fortsat svarte, at ansigtet mit fortsat adlød, at jeg fortsat kunne lyve for kvinden, som havde løjet for mig i månedsvis. Er det nu? Du har røde øjne? Pollen, min kære, buketten var enorm. Hun accepterede svaret med en distraheret kærtegn på kindet mit. Mens hun snudede sig for at gå tilbage til rummet, memorerede jeg hver eneste gæst, hver eneste tone i stemmen hendes, hver eneste bevægelse. Hvis jeg skulle lade som, ville jeg gøre det som en filmskuespiller. Jeg gik ned. Liv ventede på mig ved foden af trappen med en klut i hånden. Blikket sænket, den vanlige ydmyge holdning. Hun var igen for verden, den usynlige hushjælpen. Bare nu så jeg bagte kostymet en kvinde, som bar nok historier til at fylde et bibliotek. Liv, i morgen tidlig må jeg snakke med dig alene, langt herfra. Jeg har fri i morgen, herre. Jeg kan møde dem hvor som helst. Hvor bor du? For første gang så jeg hende nøle. I et nabolag en herre, som dem aldrig har sat foten i. Jeg skal sætte foten der i morgen. Den kvelden så jeg på sofaen i mit eget kontor med undskyldning om rygsmerter, som Katrine accepterede uden diskussion. Sandheden var, at at sove ved siden af hende ville være umuligt. Jeg lukkede øjnene og så roser falde. Jeg åbnede dem og så et tak, som virkede fremmed. Det var mit hus, men ikke længere. Først på morgenen drog jeg i min enkle bil uden chauffør, uden beskyttelse. Jeg lod jobtelefonen være afslået. Jeg kørte dit liv havde vist mig, og etter hvert som gatene forandrede også landskabet i mit liv sig. Vægger malt i mange farer, barn som løb barbeint etter en punkteret fodball, små butikker med åben dør, en bestemmer som fejede for taget, en hund som sov under et appelcentre. Dette var en by, jeg aldrig havde gått i, selvom jeg havde boet bare nogen få kilometer under hele mit liv. Livs lille hus var lille og rent, malt med kærlighed. Det havde en hage med et citrontræ og en klæsner med tøj, som tørkede i solen. Hun ventede på mig ved døren, uden uniform, uden forkle, bare en kvinde med et tørkle på hovedet og værdigheden intakt. Kom ind, Einar. Det var første gang navnet mit lød i hans hus, og jeg følte hun udtalte det med en mærkelig blanding af respekt og ømhed. Inde, siddende på gulvet i stuen, var en gut, som tegnede med farveblyanter. Han måtte være ung, men gammel nok til at forstå, hvad som skete rundt ham. Han løftede hovedet, da han så mig. Han havde strålende øjne og et stort smil. God morgen, herre. God morgen. Han er barnebarnet mit, Mathias Olsen. Han har boet hos mig siden han var bare en baby. Kom, min kære, fortæl herren, hvad du hedder højt. Jeg er Mathias, og jeg skal blive arkitekt, når jeg bliver stor. Noget inde i mig, som havde sovet i mange år, rørte sig ved de ordene. Jeg, som aldrig kunne få barn, følte i det barnet et lys, som jeg aldrig havde set komme ind i mit hus. Mathias, min kære, sagde Liv med mygstemme. Gå på rummet et øjeblik. Bedstemor, herren må snakke om alvorlige ting. Det er voksensnak. Voksensnak? Okay, men etterpå lader du tortilla med ost, ikke sandt? Jeg lader den bedste tortillan i verden. Gutten løb af gårde, klemte en tegnebok, som om den var en skat. Liv så ham gå med de øjnene bestemøder, han når de ser i sin barnebarn livets sidste mulighed. Han er alt jeg har, Einar, og alt jeg passer på. Vi satte os ved køkkenbordet, et gammelt træbord med en ruttete duk og en mugge med friskt vand. Det lugtede ristet brød og nytrukket kaffe. Det lugtede samt Liv. Nå da, Liv. Jeg vil vide, hvem du var før du kom ind i huset mit. Hun var stille længe, rørte i kaffen med en liten ske. Da hun begyndte at snakke, var stemmen hendes anderledes. Det var stemmen til en, som havde holdt hele livet sit tilbage, og endelig havde fået lov til at slippe det løs. Jeg studrede, Einar, selvom det ikke mærkes i dag. Da jeg var ung, var jeg en af de første i min familie, som fuldførte uddannelsen. Det retter specialiserede jeg mig. Jeg jobbede mange år i et lille firma. Jeg tog hånd om regnskabet for forretningsfolk i nabolaget. Jeg kendte hver papir, hver balance, hver kontorføring. Jeg var ingen regnskabsfører for store selskaber, men jeg gjorde jobben min bra og levede godt beskedent. Men bra. Hvad skete? Hun lukkede øjnene. Jeg giftede mig sent. Jeg fik bare en datter, min skat. Jeg gav hende navnet til min storesøster, hun som døde så ung. Min lille Marit. Hun voksede op vakker, intelligent, stag som mig. Hun studrede, blev færdig, blev sammen med en gut fra nabolaget, som virkede bra. De fik Mathias, men den gutten var ikke den, han udgav sig for. Han begyndte at involvere sig i lyske sager med lyske folk. Datteren min ville ud af forholdet ville tilbage hjem med babyen, og en dag, da hun kom hjem fra job, kom datteren min aldrig hjem. Stemmen hen skal. Jeg pustede dybt. Liv, du trænger ikke fortælle mig den delen, hvis ikke. Jo, jeg må. Jeg må, Einar, for hvis du skal stole på mig med livet de dagene, som kommer, må du vide, hvorfor jeg er en kvinde, som ikke længere er red for noget. Datteren min kom aldrig hjem. Jeg ventede i uger.
Jeg ventede i måneder. Det var en efterforskning, som ikke førte noget sted, og en dag slitten med en baby i armene, forstod jeg, at datteren min. Vi fandt aldrig ud, hvad som skete med hende, akkurat som med søsteren min før. En anden Marit, en anden stilhed. Hun løftede blikket, og øjnene hendes strålte uden tårer. Det var en sår ældre end gråt. Smerten var så stor, at jeg mistede jobben. Jeg mistede huset, vi boede i. Jeg måtte sælge alt. Jeg blev igen med dette lille huset, som var min mors, og som ingen kunne tage fra mig. Og for at opdrage dette barnebarnet, som er mit liv, måtte jeg acceptere det eneste, som blev tilbudt uden at spørge om baggrund eller forklaringer, og vaske hus. Og der blev jeg hushjælp. En kvinde, som kunne læse regnskaber, men vaskede gulv. Jeg følte fremmed skam for hele verden. Liv. Ikke har medlidenhed med mig, Einar. Medlidenhed hjælper mig ikke. Jeg lærte nu ved at vaske hus, som jeg aldrig lærte på et kontor, at folk bliver uforsigtige foran dem, de anser som usynlige. De snakker, de lader papirer ligge åbne, de sender meldinger højt. For en hushjælp er et rigt hus en roman lagt på bordet. Og da jeg fandt ud, hvem du var, da jeg fandt ud, at du var sønnen til her Ragnar Solberg, kom jeg. Jeg kom til dette huset for at forstå, og jeg blev fordi jeg forstod, at du ikke var faren, at du var noget andet. Hvad da? Hun smilte trist. En ensom mand. En mand, som også havde blitt svælget av en stillhed, bare at han endnu ikke vidste det. Jeg drak kaffen min for ikke at gråte. Snak om faren min liv. Snak om meget. Hele historien. Hun rejste sig, gik ind på det lille rummet, hvor hun sov med barnebarnet sit. Hun kom tilbage med en notatbog. Det var den slidte notatbogen, jeg allerede havde set på køkkenet i huset mit. Hun åbnede den med omsorg, som et relikvie. Inde var sidene gule, og mellem 2 sider lå en gammel konvolut. Hun åbnede den med skælvende fingre. Hun tog ud en nøkkel, en liten gylden nøkkel med et hjerteformet hoved. Denne nøkkelen åbner noget, Einar. Jeg ved ikke hvad, men jeg ved, at din far gav den til min søster, før han døde. Han sagde til hende, hvis jeg en dag ikke er her, og du trænger sandheden, gå til familiens gamle advokat. Min søster rak aldrig at gå, fordi hun aldrig vidste, hvem den advokaten var. Men du ved det, advokat Thorvald Jensen, din fars livslange advokat. Han lever fortsat, han er vældig gammel, han har sit kontor i centrum. Der drager vi dit i dag, Einar. Vi tager med nøkkelen og finder ud, hvad din far gemte. Jeg nikkede, men først var det noget, jeg måtte spørge om, noget som havde plaget mig siden kvelden før. Liv, en ting til. Hvorfor hjælper du mig? Hvis faren min svigtede søsteren din, hvis vor familie ødelagde din, hvorfor tid du ikke, og lod livet tage med mig, det din familie ikke kunne tage før? Hun så på mig med den roen, som bare år med velbearbejdet smerte giver. Fordi når en person lider det af led, har man 2 vejer. Enten bliver man ligt dem som skade en, eller så sværger man på at aldrig ligne dem. Jeg valgte det sidste, og fordi det desuden er noget, jeg opdagede ved at se på dig disse måneden, Einar, og som jeg endnu ikke har fortalt dig. Hvad da? Hun tog hændene mine over bordet, akkurat som kvelden før. Min søster Marit var ikke bare den unge kvinde, din far elskede i hemmelighed. Da hun døde, efterlod hun noget mere end brev. Hun efterlod noget, han aldrig fik vide. Og det, Einar, kan ændre alt, du tror om din egen familie. Jeg følte, luften blev borte. Hvad efterlod hun, Liv? Hun så mod rummet, hvor barnebarnet Mathias tegnede slot i notabogen sin. Det kan jeg ikke fortælle dig endnu, Einar. Jeg trænger, at vi først snakker med Dr. Jensen. Jeg trænger, at vi først finder ud, hvad din far gemte med den nøkkelen. Hvis det, jeg mistænker, er sandt, er det, som sker i dit hus med din kone og din besteven, bare skyggen af en mye ældre historie. En historie, som begyndte før du blev født. Vi forlod Livs hus midt på formiddagen. Før jeg satte mig ind i bilen, gav jeg hende et løfte. Jeg lovede, at uanset hvad som skete, skulle det barnet aldrig igen lige under en stilhed, som de, som havde ødelagt hans mor og tante. Liv klemte armen min og sagde ingenting. Det var unødvendigt. Vi kørte i stilhed til centrum af byen. Advokat Thorvald Jensens kontor lå i en gammel bygning, en af dem, som fortsat havde gitter i hejsene og portvagter, som kendte klienterne ved navn. Advokaten var en svært gammel mand, næsten et relikvi, med tykke briller og let skælvende hænder, men med et fortsat vågent blik. Da han så kom ind ledsaget af Liv, forandrede ansigtet han sig, det blev blækt. Han blev vældig stille, som om han havde set et spøgelse. Einar Gutten, mumlede han, med det kaldenavnet barfaren min brugte, da jeg var liten. Einar Gutten, min søn, ved du. Din far fik mig til at love ham, før han døde, at du en dag skulle komme for at finde mig. Han sagde, at når du kom, vil du ikke komme alene, du vil komme med nogen, som bar en gylden nøkkel med hjerteformet hoved, og at den personen skulle være. Han så på Liv, og øjnene hans blev fugtige. Skulle være en Olsen. Liv slap et lille utrop og holdt hånden for munden. Advokat Jensen rejste sig vældig sagte med alderen vanskelig. Han gik bort til et gammelt pengeskab gemt bak et billede. Han snurrede kombinationen. Han tog ud en forsælet konvolut med rødt voks. På konvolutten, skrevet med min fars håndskrift, som jeg kendte som min egen, stod nogle få ord. Til min søn Einar,
slik at han endelig ved, at han ikke er den eneste søn, jeg havde. Jeg følte bakken åbne sig under fødderne mine, Liv holdt mig i armen, og for første gang siden kvælden før vidste jeg, at Katrines og Mathias' svigt ikke var slutten på noget. Det var bare den første døren i en gang fuld af lukkede døre, som faren min havde efterladt for, at jeg en dag skulle våge at åbne dem. Konvolutten med rødt voksskal i hændene mine, som om den havde eget liv. Advokat Thorvald Jensen satte sig foran mig med den træghed mænd har, som har båret for mange hemmeligheder for længe. Liv stod ved siden af mig, med en hånd på skulderen min. Holdt mig uden og holdt mig, slik mødre gør, når de ved, at barnet deres er i færd med at falde, men må lære at rejse sig selv. Åbne den, Ejner-gutten, sagde advokaten med brudt stemme. Men før du læser, se på mig. Jeg må fortælle dig noget, din far forbød mig at fortælle dig, mens han levede. Jeg løftede blikket. Alt din far gjorde i sine sidste år, gjorde han med skyldfølelsen tværs igennem brystet. Han døde, mens han bad om undskyldning til en kvinde, som ikke længere kunne høre ham. Han døde, mens han bad dig om undskyldning, uden at have mod til at se dig i øjnene. Det, som er inde i den konvolutten, er ikke en fornærmelse mod dig, min søn. Det er en tilståelse. Og det er også en nøkkelslik, at du ikke gentager hans historie. Liv pustede dybt. Jeg brød forseglingen. Inde var det et langt brev på flere sider, skrevet med farens nøjagtige håndskrift. Og ved siden af brevet en mindre, fortsat lukket konvolut, med bare et ord skrevet på forsiden. Bror. Jeg begyndte at læse højt. Stemmen min var brudt fra første linje. Min søn, hvis du læser dette, er det fordi den rette personen endelig har dukket op for dig. Denne person bærer et etternavn, som jeg i årvis prøver at slette fra mindet uden at lykkes. Etternavnet Olsen. Hvis du mødte en Olsen, betyder det, at skæbnen gav mig ret, da jeg gav Marit den nøglen. Det betyder, at stilheden, jeg byggede med mine feje hænder, endelig faldt. Liv slap et skælvende åndedrag. Advokat Jensen lukkede øjnene. Jeg vil, at du skal vide, Ejner, at jeg elskede din mor. Men førhen var det en ung kvinde, jeg svigtede. Og af den unge kvinde blev det født et barn. Et barn, jeg aldrig opdrog, aldrig omfavnede, aldrig kaldte søn. Et barn, som i mange år voksede op langt under mig i et beskedent hus, uden at vide, hvem faren hans var. Moren til dette barnet ville ikke fortælle ham noget. Hun tog sandheden med sig, da hun døde så ung. Og jeg af frygt, af stolthed, af dumhed, låt stillheten vokse sig højere end en mur. Barnet er i dag en mand. Jeg søgte ham i mine sidste år. Jeg fandt ham, men jeg havde ikke mod til at præsentere mig. Jeg observerede ham bare på afstand. Jeg fulgte ham, gjorde undersøgelser og opdagede noget min søn, som forandrede mig. Min søn, som jeg aldrig omfavnede, ved hvem han er. Han opdagede det selv, jeg ved ikke hvordan, og han har ikke søgt mig for at blive kendt med mig, men for at hævne sig på mig, og derfor det livet frarøvede ham. Hændene min svættede, sidene blev fugtige i kantene. Når du læser disse ordene, min søn, se den lille konvolutten, som følger med. Inde er hans navn. Jeg vil ikke skrive det i dette brev, fordi jeg vil, at du skal have styrken til at åbne den andre konvolutten selv. Og når du læser navnet hans, vil du forstå, hvorfor jeg skriver til dig fra skyld. Du vil forstå, hvorfor det er mennesker i dit liv, som er fornadt af uden åbenbare grund. Bed ham om undskyldning på min vegne, Ejner. Og hvis du kan elske ham, for uden at vide det, deler du af hans samme blod. Jeg lukkede brevet. Liv klemte skulderen min. Advokat Jensen tog af sig brillene og gned sig i øjnene. Jeg tog den lille konvolutten med ordet bror, skrevet på forsiden og pustede dybt. Jeg åbnede den. Inde var det et enkelt ark med en eneste linje skrevet med min fars håndskrift. Din bror hedder Mathias Knudsen. Verden stoppede. Liv slap et kvalt skrig og holdt begge hændene for munden. Advokat Jensen bøjede hovedet, som om han havde ventet i 4 år på dette øjeblikket, og ikke vidste, hvordan han skulle tåle det. Jeg stod urørlig. Jeg pustede ikke, tænkte ikke bare hørte en fjern summing i hovedet, som om alle mindene fra livet midt med Mathias spoles tilbage samtidig i fuld fart. Han smilte den dagen, han præsenterede mig for Katrine, hans omfavnelse i min mors begravelse, hans hånd som signer det som min partner for så mange år siden, hans stemme som sagde, jeg elsker dig som en bror om og om igen. Det var bogstaveligt sandt, og han havde vidst det hele tiden. Mathias, hviskede jeg, min bestævn, min partner, manden som er i mit hus med min kone. Advokaten løftede blikket, nu med en anden hast. Ejner, din far etterlot noget mere hos mig. Han etterlot juridiske instruktioner, dokumenter beskyttet i en bankboks i dit navn, og han etterlot et separat fond. Et fond, som bare aktiveres, når du signerer visse papirer for mig. Et fond, din bestævne ikke ved eksisterer. Din far ville, at disse pengene, hvis du valgte det, skulle bruges til at reparere det, han ikke reparerte i livet. For din bror, for arvingene til Marit Olsen, for alle dem hans tavshed skade. Liv sænkede blikket og bedte sig i læbene. Advokat, sagde jeg med tør stemme, min bestævn og min kone tømmer selskabet mit. Den endelige signering af den sidste kontrakten af denne ugen. Hvis jeg signerer, mister jeg alt. Hvis jeg ikke signerer, fatter de mistanke. Hvad gør jeg? Jensen så på mig over brillene med blikket til en, som allerede havde set for mange familiekriger. Du signerer ikke, men ikke er staget.
Du signerer noget andet. Vi lader som du signerer kontrakten de forberedte, men i virkeligheden signerer du et andet dokument, som jeg skal udarbejde i kvæld. Et dokument, som sikrer hele din bedrift under en ny provisorisk ejer. Mens de tror, de har kontrol, signer de i realiteten sin egen udtræden, og vi samler de sidste bevisene. Liv tog året for første gang. Advokat, det er noget mere, du bør vide. Det er en skyldt medskyldig i skyggene. Mathias og Einars kone handler ikke alene. Det er en tredje signatar i fastighetsselskabet, en fjern slægtning af herr Mathias, som håndterer overføringene. Jeg opdagede det for nogle dage siden, men jeg har ikke fuldt navn, bare initialer. Hvis vi skal afsløre dem, trænger vi også, at den medskyldige falder. Advokaten nikkede. Jeg kender statsadvokat Ingrid Nordli, specialiseret på økonomisk kriminalitet. Hun er en retskaffen kvinde, uden flækker. Jeg ringer hende i ettermiddag, men DR2 må ind i vepsebolet til kontoret og hente mig noget. Den oprindelige bedragerikontrakten, den de vil, at Einar skal signere. Uden det papiret i vores hænder er det ingen sak. Vi skal hente den, advokat, sagde jeg. Vi forlod kontoret med en ny tyngde. Ikke tyngden af måtte af dårlige nyheder, men tyngden er endelig at forstå sin plads i en historie, som havde skrevet sig i årvis uden ham. Den samme ettermiddagen lod jeg, som om jeg måtte ind om kontoret for at hente nogle papirer til et møde næste dag. Lige fulgte mig forklædt som noget endda en klæder. Den natlige renholdsarbejderen, en forklædning hun bar bedre end nogen anden i verden. Vi ankom Solberg Industrier AS etter klokken 19. Lysene i de øvre etagerne var allerede slukket. Porsche Arne Mohn, en mand, som havde jobbet for familien min i over 4 år, hilste mig med sit vanlige smil. Herr Solberg. Så uvanligt at se dem på denne tiden. Og med. Han så på Liv. Nyt selskab. Herr Mohn, hun er en person, jeg stoler fuldt og helt på. I kvæld er jeg ikke her, forstår de. De gamle øjnene hans glitrede. Jeg så ingen i dag. Herr Solberg. Akkurat som jeg heller ikke så her Mathias, da han blev sent ude den andre kvælden med en ugent herre, som rodede i papirer på kontoret sit. Eller at nogen tog kopier herr Rangers private arkiver, deres far. Jeg fik frysninger. Herr Mohn, fatte nu. Herr Solberg, portvagter ser alt, men vi snakker bare, når vi bliver spurgt med respekt. Og i dag er første gang på mange år, at en Solberg stiller mig et spørgsmål med respekt. Gå op rolig, jeg passer døren. Vi gik op. Liv gik bag mig i stilhed, med den roen en har, som allerede har båret tyngre ting i livet. Hovedkontoret var låst, men jeg havde min egen nøkkel. Inde var alt mørkt. Den kendte lugten af træ, af papir, af gammel kaffe i koppene. Det lugtede min far. Det lugtede min barndom. Einar, lidt raskt. Hvis de skal gemme det, vil det være der øjnene din mindst leder. Jeg tjekkede safen på skrivebordet midt, den var tom. Jeg tjekkede skuffene. Ingenting. Liv gik bort til skrivebordet. Mathias havde gjort til sit siden han blev partner. Hun strøk hånden over trævægget, tænksom. Så bøjede hun sig ned. Jeg så uden at forstå. Hun famlede under skrivebordet, langs sidene, på baksiden. Pludselig stoppede hun hånden. Her. Hun tog ud en liten mappe skruet fast under skuffen. En mappe kamufleret som en del af møblet. Indi lå en stabel papirer. Vi brættede dem ud over bordet. Det var kontraktene, hovedbedragerkontrakten vedliggende, og også noget mere, som ingen af os ventede. En konvolut med fotografier. Fotografier av min kone med Mathias ved forskellige anledninger, på caféer, på hoteller, på rejser hun alltid hade begrunnet som turer med vänner. Liv løftet et av bildene, og så på det med tristhet, ikke med afsky. Det var blikket til en kvinde, som allerede havde set for mange løgner for mænd og kvinder ligt. Einar, se her. På baksiden af et af bildene var det en blyantnotis. Plan B, aktiveret. Hvis den godtroende ikke signer, kan noget ske. Jeg følte blodet forsvinde fra fødderne. Liv, de havde allerede en plan klar. Ja, Einar, derfor havde vi så lidt tid. Derfor kunne vi ikke vente. Jeg begyndte at skælve, ikke af frygt, men af raseri. Liv, jeg vil, at du skal tage en beslutning nu. Den du foretrækker. Hvis du vil forlade huset midt i kvæld, hvis du vil forsvinde og beskytte Mathias, forstår jeg det. Du trænger ikke udsætte dig mere. Dette er ikke længere bare en kamp om selskabet, det er noget mye farligere. Hun så længe på mig, så ristede hun sagte på hovedet. Einar, min søster døde, mens hun ventede på en Solberg, som skulle redde hende. Min datter forsvandt, mens hun ventede på retfærdighed, som aldrig kom. Jeg skal ikke forlade denne historien, før al stilhed er brudt. Jeg skal blive, og jeg skal hjælpe dig gennem dette. For dig, for din bror, som endnu ikke ved, at han tog fejl side. Og for mit barnebarn, som ikke fortjener at vokse op i en verden, hvor de gode altid taber. Vi tog dokumenterne, vi tog fotografierne, vi tog også et lille minikort, som var festet med tape til et af kontraktsvedliggende, tydeligvis glemt af uaksomhed. Vi gik ned trappen med den falske roen til en, som ikke netop har båret en bombe i rygsækken. Herr Mohn åbnede personalindgangen for os. Ha' en god kvæld begge to, og herr Solberg, sagde han, og for første gang skal stemmen hans. Din far i sin sidste måned af livet,
Bag mig sig der noget, hvis du nogle gang dukkede op og søgte sandheden. Hvad bag han der om, herr Moen? Portieren rettede på kapsen med sin slitne hånd. Han bag mig sige dig, at sande barn ikke er de, som bærer dit etternavn, men de, som ville rense sårene dine, hvis de fandt dig falden på gaten. Liv slap en tårer, hun ikke forsøgte at tørke. Jeg pressede dokumenterne mod brystet. Vi satte os i bilen. Jeg kørte i stilhed med tankene på højgear. Jeg havde en bror, som hattede mig uden at jeg vidste hvorfor. Jeg havde en kone, som var medskyldig i et svigt. Jeg havde en hushjælp, som var den eneste person i verden, som var villig til at redde mig, og jeg havde noget bevisende i hånden, men jeg havde også et enormt problem. Liv, hvis Mathias og Katrine opdager, at denne mappen ikke er der, de lagde den. Hun fuldførte sætningen for mig med lav stemme. I kveld, Einar, kommer nogen til at bryde sig ind i huset dit, og mens byens lys passer det i fuld fart gennem bilvinduerne. Vidste jeg, at den værste natten i mit liv, natten da min fars tavshed og min bestævens grådighed skulle kollidere, netop havde begyndt. Jeg kørte til Livs hus uden et ord. Byens lys reflekterede i frontruden som små knapnåler. Mappen med dokumenterne, fotografierne og mindekortet vælte på Livs fang, holdt af hendes hardføre hænder, som om det var et skyrt nyfødt. Vi kan ikke tage det med til huset mit, sagde jeg til slut. Hvis de bryder sig ind i kveld, er det første, de vil lede efter dette. Vi drager ikke til dit hus, Einar. Vi drager til mit, men vi gemmer det heller ikke der. Jeg skal gemme det, der ingen finder det, på et sted bare jeg kender til, og som ikke er i nogen af de 2 stederne, de vil lede efter mig. Før jeg rak at spørge, ringte hun allerede et nummer på mobilen sin. Fru Henriksen, det er Liv. Undskyld sent på kvelden. Jeg trænger en enorm tjeneste. Jeg skal lade Mathias være hos dig i kveld. Kan du tage imod ham? Jeg forklarer i morgen. Vær så snil, ikke stille spørgsmål endnu. Hun lagde på. Hun snudede sig imod mig. Fru Henriksen er min kæreste nabo. Hun passer Mathias, når jeg jobber om natten. I dag skal hun være med ham. Jeg vil ikke have barnebarnet midt i nærheden, hvis det sker det, vi mistænker. Jeg følte et stik af beundring for den kvinde. Hun passede ikke bare på mig. Hun beskyttede et barn for sig selv. Vi ankom nabolaget hendes. Liv gik ud af bilen, gik ind i huset og kom ud igen 5 minutter senere med Mathias sovende i armene, indpakket i et tyndt plæde. Gutten mumlede noget i søvn og lente sig mod bestemmers hals. Hun gik 2 hus bort, bankede på døren. En kvinde åbnede, tog imod barnet med den naturlighed en har, som har taget imod det 100 gange før. Det var ikke behov for forklaringer, bare blik. Da Liv kom tilbage, var øjnene hendes fugtige, men faste. Kom, Einar, det er for timer igen for daggry. Hvor da? Til huset, da jeg blev født. Vi kørte ud af byen på en grusvej, som slyngede sig mellem åbne jorder. Månen var fuld. En hund bjeffede et sted i det fjerne. Vinden bare lugte af nyslået græs og noget dybere. Lugt af tid, af mindene, af barndom. Dette var forældrenes hus, Einar. Etterpå var det søsterens, etterpå datterens, og nu, efter så mange års stilhed, bor ingen der. Men jeg tager vare på det, betaler regningene, rengjør det en gang i måneden, fejrer, åbner vinduerne, for min mor så altid at husene dør, hvis ingen puster liv i dem. Huset dukkede op i enden af vægen. Det var litte, med hvidte trævægger, med et tak af gamle taksteiner og en rusten lygt, som hang ved døren. Bagkom en have med en brønd og et enormt appelsintre. Liv tog en nøkkel fra lommen, en stor gammel nøkkel. Hun åbnede døren, lugten af gammelt træ og lukkede minder mødte os. Kom ind, Einar. I kveld er dette huset også dit. Inde var det bare et rum med en seng, et lille køkken, en gammel kiste, 2 slidte lænestoler. På væggen et portræt, et svart-hvidt billede. Et ung par, som smilte, og ved siden af et andet gammelt billede, en vakker ung kvinde med en baby i armene. Det er min søster Marit med babyen, hun fik i skjul. Jeg følte luften i hele huset trænge ind i knoklerne mine. Babyen, hun fik med faren min. Ja, Einar, babyen, som familien min senere gav til en anden familie for opfostring, fordi min mor ikke tålte skammen fra nabolaget. Den babyen er Mathias. De gav ham til en familie, som både langt under, familien Knudsen, gode folk, ikke mye penge, som ikke kunne få barn. De opdrog ham som sin egen og gav ham sit etternavn. Men der vidste du altid, at han var din søsters søn. Nej, Einar, jeg vidste ikke. Min mor tog hemmeligheden med sig. Jeg var fortsat vældig liten, da det skete, og ingen fortalte mig noget. Jeg forstod hele historien først for få år siden, da jeg begyndte at sætte sammen brikkene. Hun satte sig foran den gamle kisten. Hun åbnede den med den langsomheden en har, som åbnede en sarkofag. Inde var det gamle klæder, læger, løse billeder, og i bunden en notatbog, tvillingnotatbogen til den, hun allerede havde vist mig, men tykkere, mere brugt. Den havde en falsk bund, håndlaget, næsten umærkelig. Min mor gemte det, som gjorde mest vondt her. Jeg fandt denne notatbogen år efter, at hun døde. Først der begyndte jeg at forstå. Hun tog ud en række brev, nogle skrevet af faren min, andre af Livs mor, adresser til en fortrolig veninde, og et specielt, flækket af gamle tårer, skrevet af Marit selv før hun døde. Jeg tog Marits brev med fingre, som knapt adlød mig. Jeg læste det i stilhed.
Det var en eneste linje, som borede sig ind som en tårn. Hvis min søn en dag får vide, hvem jeg var, sig ham, at jeg ikke blev født for at hate nogen, at jeg hellere vil, at han glemmer mig, end at han bruger mig som undskyldning for at skade andre. Jeg lukkede øjnene, pressede panden med fingrene. Liv, broren min. Mathias, hvis han vidste dette. Einar, din bror, ved halvparten. Han ved, at hans biologiske mor var en Olsen. Han ved, at hans biologiske far var en Solberg. Men han ved ikke, at hun etterlot ham disse ordene. Han ved ikke, at hans sande mor ikke ville, at han skulle blive den, han blev. De fortalte ham bare den delen, som tjente til at nære hattet. Nogen manipulerede ham, Einar. Nogen brugte en halv sandhed for at bygge et hat i ham. Jeg følte der noget ind i mig, en stram knute gennem hele dagen. Begyndte at løsne. Broren min var ikke en født skurk, han var et offer, som havde valgt den værste vejen. Hvem kunne have fortalt ham ting halvvejs? Liv så på mig med de øjne, som allerede havde set for mye. Einar, jeg efterforskede det i årevis, før jeg kom ind i dit hus. Familien Knudsen opdrog ham med kærlighed. Men da de døde, var Mathias fortsat en gut. Han blev alene. Og i det øjeblikket dukkede det op en mand, som hed at have været en ungdomsven af hans biologiske mor. En mand, som nærmede sig Mathias, fortalte ham hans sandhed, vejledede ham, fulgte ham, gav ham en skræddersyet historie, en historie om hævn mod Solberg-familien. Hvem var den mand? Einar. Den mand var i årevis intern regnskabsfører i dit selskab og blev sparket af din far uden forklaringer kort tid før han døde. Hans navn er Olav Carlsen. Jeg kendte frysninger løb ned over ryggen. Jeg huskede. Faren min havde afskediget ham umiddelbart. Han havde aldrig forklaret mig hvorfor. Han sagde bare, søn, det findes mennesker, man skyer væk af intuition, og så forstår man hvorfor. Men der er Olav. Olav er den skyldte medskyldige. Einar, den tredje signatoren i facadeselskabet Solana Finans. Den, som bare dukker op i papirerne med initialene sine. Han har manipuleret din bror i årevis. Led ham mod denne hævnen og brugt din kone som et mellemled. Hovedet mit snåret, brikkene faldt endelig på plads. Vi var ikke 2 mod 1, vi var 3 mod 3. Einar, Liv og advokat Jensen, Katrine, Mathias og Olav Carlsen. Liv, dette er mye større, end vi troede. Derfor, Einar, var kontrakten, du næsten signede denne ugen ikke bare for at tage fra dig selskabet. Det var også for at tage fra dig alt din far etterlot beskyttet i det separate fondet, advokaten snakkede om. Olav vidste, at fondet eksisterede, fordi han håndtede det i årevis og husker fortsat kodene, bevægelserne, kontorene. Uden det fondet blokkert, ville de også tage det eneste, din far ville reparere, før han døde. Jeg satte mig på gulvet i det lille huset. For første gang på mange timer følte jeg trang til at gråte som et barn. Men ikke for mig, for min bror, som voksede op manipuleret. For mig, som skrev og bag om undskyldning uden at have gjort noget. For min far, som døde, mens han bedte i skyldfølelsen. For Liv, som bar vægten af alle familiens stilheder. Og for min egen mor, som sandsynligvis mistænkte noget hele livet og foretrak at dø i stilhed. Liv, hele denne familien er et sår. Alle familier er det, Einar. Forskellen ligger i hvem, som tager nålen for at sy dem sammen. Det var en enkel sætning, men den borede sig så dybt, at jeg gentog den lavt som en bøn. Vi lader dokumenterne i den falske bunden og kisten. Liv lukkede forsigtigt, næsten med respekt, som en, som gemmer sin dødes knokler i en hellig urne. Der stod hun stille og så på portrættet af søsteren sin. Marit, mumlede hun. Lille søster, i dag kunne du hvile lidt. For sønnen de tog for dig skal endelig få vide, at du ikke ville, at han skulle skade. Og fordi dette huset igen har fået stemmer inde. Vi gik ud. Månen begyndte allerede at hælde. Morgenkulden snæk sig ind i knoklerne mine. Før jeg satte mig ind i bilen, stoppede Liv mig med hånden. Einar, en ting til. Når alt det der er over, skal jeg bede dig om en tjeneste. Hvad som helst, Liv. At når du snakker med din bror, ikke snakker du til ham som en forret mand. Snak til ham som en bror, som netop finder ham. For hvis nogen må bryde Solberg-familiens cirkel, må det være der. Din far kunne ikke, min mor kunne ikke, min søster kunne ikke. Det er din tur. Jeg nikkede i stilhed. Jeg kunne ikke snakke. Jeg kørte for at slippe Liv af nær fru Henriksens hus. Før hun gik ud, gav hun mig en klem. En kort klem fra en ydmyg kvinde, som ikke tillader dramatiske gæster, men det var den mest oprigtige klem, jeg havde fået på mange år. Den lugtede såbe og nytrukket kaffe. Einar, i kveld sover du med et øje åbent. Du også. Jeg kørte hjem. Katrine var allerede i sengen og lå, som hun sov. Natbordslampen var tændt. Jeg gik stille op. Jeg lader mig ved siden af hende uden at stille spørgsmål. Klokken 3 hørte jeg det, jeg ventede på. En dæmpet lyd nede ved personalindgangen. Det retter skridt. Det retter den umiskendelige lyden af skuffer, som blev åbnet på kontoret. Hjertet mit begyndte at slå som en tromme. Katrine, med lukkede øjne ved siden af mig, slap pusten alt for rolig, alt for kontrolleret. Hun lyttede sammen med mig. Hun ventede på nyheden. Efter nogle minutter vendte skridtene tilbage til personalindgangen. Og før indtrængeren forlot, rak jeg at høre en maskulin hvisken, udtalt med frustration. Den er ikke der, den er ikke her. Vi har et problem.
Døren lukkede sig. Stilheden vendte tilbage til huset. Katrine ved siden af mig slap et staccato åndedræt. Hun gav mig et kys på skulderen og lod som hun vågnede. Er det noget, min kære? Jeg føler, du er anspændt. Jeg drømte stygt. Mit liv bare det. Jeg lukkede øjnene for første gang i mit liv. Jeg løj for min kone med den roen en har, som ikke længere har en kone. Morgenen efter, mens Katrine gik ned uden at vide noget, vibrerede mobilen min. Det var en melding fra advokat Jensen. Einar, statsadvokat Ingrid Nordli, har accepter at tage sagen. Mødet er i eftermiddag. Tag med alt, du har og forbered dig. Hun vil, at du skal sige noget, som hverken din kone, din bror eller den gamle Olav vil kunne angre, når de finder ud af det. Jeg smilte ind i mig. For første gang på mange dage. Jeg smilte som en mand, som havde sluttet at være et offer. Fægtskåler for dig færd med at dippe. Statsadvokat Ingrid Nordlis kontor lå i øverste etage i en grå, nøgtern bygning uden luksus. Det var ingen dyre tæpper eller dekorative malerier, bare skrivebord fuld af mapper, arkiver helt til taket og en permanent lugt af stærk kaffe. Det var det nøjagtige sted, hvor byens ubehagelige sandheder blev håndter. Statsadvokaten var en middelaldrende kvinde med alvorlig udtryk og direkte blik. Så snart jeg kom ind med advokat Jensen og Liv, rejste hun sig og strakte ud hånden uden unødvendige smil. Advokat, så godt at se dem efter så mange år. Herr Solberg og D. Fru Olsen. Vær så snil og sæt dem. Advokaten har forberedt mig på nogle detaljer i sagen, men jeg vil høre alt fra begyndelsen. Uten utelatelser. Vil dokumenterne på bordet, optakene, fotografierne, minnekortet, kopierne av bedragerikontrakten. Ingrid gick genom allt med en professionell ro som gav frysninger. Hun rørte ikke en muskel i ansigtet, mens hun læste. Hun gjorde ingen utrop, bare notede i en notatbog og skilte af og til et papir fra resten. Da hun var færdig, løftede hun blikket. Herr Solberg, det de har her, er overbevisende, men endnu ikke tilstrækkeligt. Vi trænger alle 3 signatarer fra Solana Finans i samme scene, snakkende om ordningen, uden mulighed til at nægte etterpå. Akkurat nok kan deres kone hedder, at hun blev lurt. Deres partner kan sige, at han handlede på grund af en regnskabsfejl. Og den tredje, denne Olav Carlsen, kan forsvinde, hvis de 2 andre udleverer ham som syndbuk. Hvad foreslår det, doktor? Spurgte Jensen. En kontrolleret operation. Vi skal få dem til at signere den sidste kontrakten, men ikke på kontoret, i deres hus, herr Solberg. I et intimt miljø, hvor de føler sig trygge, hvor de sænker garden. Jeg skal have teamet midt udenfor, lyttende til alt gennem en skjult mikrofon, som de selv skal bære. Når alle 3 tilstår uden at vide, at vi hører dem, griber vi ind. Liv lente sig fremover. Doktor, det er nu mere, de bør vide. Olav Carlsen er ikke en ægte slægtning af Mathias Knudsen. Jeg troede først, han var en fætter, fordi initialene stemte overens med en fjern slægtning af Carlsen. Men så forstod jeg, at slægtskabet var en løgn isnesat af ham selv. Olav udgav sig for at være familie for at få tilgang til papirerne og senere for Solana Finans uden at vække mistanke i banken. Og det er noget andet. Olav har manipuleret Mathias i årevis. Han fortalte ham halve sandheder for at bygge et hat, som ikke tilhørte ham. Ingrid Nordli rynkede panden og tog notater. Det ændrer scenarioet. Hvis deres partner bliver manipuleret, er hans strafansvar mindre. Han vil fortsat måtte svare. Men vi kunne forhandle med ham om et samarbejde, hvis han indser hvem, som brugte ham i tide. Det afhænger af dem, herr Solberg. Vil de redde deres partner? Jeg pustede dybt. Liv så på mig med sine gamle, rolige øjne. Hun sagde i stilhed det, hun allerede havde sagt kvelden før, at når jeg snakkede med min bror, ikke snakkede jeg til ham som en forrådt mand, men som en bror, som netop finder ham. Doktor, den partneren er min bror. Jeg opdagede det for dage siden, og selvom han gjorde forfærdelige ting, blev han manipuleret i årevis. Jeg vil redde ham. Hvis han er villig til at åbne øjnene, vil jeg, at han skal få en ny chance. Ingrid nikkede sagte. Greit, vi prøver. Men hvis han forbliver på fejl side, vil jeg ikke kunne gøre mere for ham. Forstået. Vi forlod kontoret med en plan i gang. Det var onsdag eftermiddag. Signeringen af kontrakten var sat til fredag kvæld i mit hus under en liten middag, som Katrine allerede havde organiseret med Mathias og hans finansrådgiver. 2 dage genstod. Den samme eftermiddagen bad Liv mig om at gøre noget, jeg aldrig havde forestillet mig. Einar, før fredag må du træffe din bror alene. Uden kone, uden Olav, uden nogen, bare du og han. Hvorfor? Liv, hvis jeg konfronterer ham nu, falder alt sammen. Ikke for at konfrontere ham, for at se på ham, for at sidde med ham en sidste gang som venner og bevare det mindet, for når operationen er over, vi der ikke kunne se på hverandre på samme måde. Og fordi det er noget, jeg trænger at give ham, men jeg kan ikke give det til dig endnu før fredag. Jeg forstår ikke. Du vil forstå. For nu, træf din bror, selvom det bare er for en kaffe. Det er en kvalden ringte Jek Mathias. Jeg sagde, jeg måtte snakke om et gammelt minde, som ikke låt mig sove. Vi avtalte att mötes på en liten café morgonen efter i ett nabolag hvor ingen kände oss. En café som het Kaffekroken med gamle stolar och en ejer som låt oss vara alene i bakerste hjørne.
Mathias kom punktlig. Smilet hans var som altid. Det brødersmilet, jeg havde lært at stole på i årevis, og for første gang så jeg det vel vidne om, at det bak lå en svært gammel smerte. Bror, hvilket mirakel. Hvad er det, Einar? Lad mig spørge dig om nu. Husker du dagen, du mødte faren min? Ansigtet hans forandrede sig. Kjeven han spændte sig knapt. Næsten ingenting. Men jeg lagde mærke til det. Ja, jeg kendte ham lidt. Jeg så ham bare nogle få gange. Hvorfor spørger du? Fordi jeg har tænkt mye på ham. På familien han havde, på ting han lot være at gøre. Føler du, at din familie etterlot der ting ugjort, Mathias? Mathias sænkede blikket, rørte i kaffen med skin længere end nødvendigt. Alle familier etterlader ting ugjort, bror. Og har du nogen gang følt, at livet dit var anderledes end det du skulle have? Han løftede blikket. For første gang på mange år så jeg noget andet end det vanlige smilet i øjnene hans. Jeg så en gammel træthed. Jeg så et sår. Ja, hele livet mit. Det blev en lang stilhed. Jeg insisterede ikke bare så på ham. Mathias klemte kanten af koppen. Einar, det er ting om mig, du ikke ved. Ting, jeg håber, du aldrig får vide. Kom igen, fortæl mig. Jeg kan ikke. Ikke i dag. Der beholder du dem, bror. Men jeg vil, at du skal vide noget, uanset hvad som sker de næste dage. Husk denne samtalen. Husk, at jeg sat foran dig og så på dig som en bror. Hvis dit hjerte en dag beder dig om at vende tilbage til den rette siden af vejen, vil du have et sted at vende tilbage til. Mathias så på mig med den intensiteten man har som i færd med at bryte sammen, men fortsat modstår. Han sagde ingenting, betalte for kaffen og rejste sig. Før han gik, klemte han skulderen min med hånden. En hånd, som skal så vidt og drog. Jeg blev siddende på den caféen, følte at jeg netop havde taget farvel med den Mathias, jeg kendte. Fredag kom som dagene man frygter, raskt, næsten uden varsel. Katrine brugte hele eftermiddagen på at organisere middagen med en mistænkelig glæde. Hun ringte blomsterhandleren Kateringtjenesten. Hun spilte musik. Hun kyssede mig på kindet, mens jeg barberede mig. Min kære, denne kvælden bliver vældig speciel. Du skal sige noget, som vil forandre livene vor for altid. Jeg smilte til hende i spejlet. Et nøjagtigt, velplejet, indnøv smil. Ja, mit liv alt vil forandre sig. Klokken 20. 0 præcis ringte det på døren. Mathias kom ind først formelt klædt med en flaske vin. Bak ham kom Olav Carlsen. Det var mange år siden, jeg havde set ham. Han var ældre, magrer med det blikket en her, som har båret af for længe. Han strakte ud hånden med falsk hjertelighed. Einar gutten, så hyggelig. Din far ville være stolt over at se, hvor langt du har kommet. Jeg fik lyst til at skrige, men jeg bare smilte. Vi gik ind i spisestuen. Liv dækket bordet med sin vanlige stilhed. Med forklædet på, hudbøg. Ingen mistænkte noget. For de 3 var hun fortsat usynlig. Jeg havde under jakken den lille mikrofon, statsadvokat Nordli havde givet mig om eftermiddagen. Vi spiste, lå skolte. Katrine fortalte morsomme historier. Mathias fulgte samtalen. Olav observerede alt med kalkulerende øjne. Da kaffen kom, tog Katrine frem mappen med kontrakten. Min kære, før desserten, lad os sige dette rest for at få det undergjort. Jeg tog benne, snurrede den i fingrene og sagde med verdens roligste stemme. Før jeg senere vil jeg der forklare mig en ting. Jeg vil der forklare mig, hvorfor der vil have selskabet. Uden løgner, bare mellem os i fortrolighed. Vi er jo snart familie. Olav slap en lav latter. Den mest afslørende latteren, jeg nogensinde havde hørt i mit liv. Einar gutten, vil du virkelig vide? Selskabet er vort fra før du blev født. Din far stjal det fra den sande søn. Mathias er en Solberg. Du bare satte dit stempel på det. Og nu er der så mange år falder tingene på plads. Katrine lå lavt og klappede Mathias på hånden. Mathias lå ikke. Han forblev vældig stille. Alt for stille. Olav, sagde han pludselig. Ti stille. Hvad? Ti stille? Det er ikke nødvendigt at snakke mere. Jeg så på ham. Mathias havde øjne fulde af noget, jeg ikke havde set før. Skam. En gammel smerte, som kom frem. Akkurat i det øjeblikket kom Liv ind i spisestuen, men hun kom ikke ind som en hushjælp. Hun kom ret, med hævet hoved, bærende på en gul konvolut i hændene. Hun gik bort til bordet og lagde den foran. Mathias, unge Mathias, det der er til dig. Det er fra din sande mor, Marit Olsen, min store søster. Katrine sluttede at smile. Olav rejste sig brått. Hvad er dette? Hvem slap ind denne kvinden? Einar, hvilket cirkus er dette? Mathias åbnede konvolutten med skälvande fingre. Inne lå det originale brevet fra hans mor. Det brevet, som sagde med gammelt blæk og flækket af tårer. Hvis min søn en dag får at vide, hvem jeg var, siger ham, at jeg ikke blev født for at hate nogen, at jeg heller vil, at han glemmer mig, end at han bruger mig som undskyldning for at skade andre. Mathias læste 2 gange. 3. Og så slap den mand, som hele livet havde bygget op et hat for at holde sig oprejst. Den første rene tårn bare en, så en til, det ret og klart han ikke mere. Mamma, viskede han, som om han snakkede med nogen til stede. Olav ville tage brevet fra hånden hans. Mathias, dette er en fælde. Denne gamle kvinde lyver for dig. Men Mathias snudede sig sagte mod ham,
med strålende øjne og en forfærdelig ro. Olav, du fostrede hattet i mig. Du fyldte hovedet mit med løgner, fra jeg var liten. Min mor ville aldrig dette. Min mor skrev det stik modsatte. Katrine begyndte at skælve. Hun så mod døren, så det nu ikke stemte. Hun ville løbe ud, og så ringte det på døren, og statsadvokat Ingrid Norleys faste stemme fra den andre siden så klart og tydeligt. Politi, vær så snil og åbne døren. Vi har en ransagelsesordre. Glassene på bordet skal. Liv gik bort til mig, klemte armen min i stilhed, og mens statsadvokatens mænd kom ind i rummet, mens Katrin gråd af raseri og Olav prøvede at flygte gennem hagen uden held, satt Mathias fortsat og så på sin mors brev, og for første gang i sit liv gråd min bror uden at bede om undskyldning til nogen andre end sig selv. Den kvælden sluttede huset mit at være mit. Det sluttede at være Katrines hus. Det sluttede at være scenen Olav havde sat op. Det blev bare en tom stue, hvor sandheden endelig havde fået sætte sig til middag uden at bede om tilladelse fra nogen. Officererne tog Katrin først. Hun gråd uden at se på nogen. Slik folk gråter, når de sent opdager, at deres løgner havde en udløbsdato. Olav Carlsen blev ført bort i håndjern med et tabt blik, mumlende, at han havde gjort alt dette for en mor, han aldrig kendte. Men Marit Olsen havde allerede snakket for sig selv fra et gammelt brev, og havde for altid diskrediteret hattet, han havde brugt for at leve. Mathias sat fortsat ved bordet alene, med brevet åbent i hændene. Statsadvokat Ingrid Nordley nærmede sig ham med respekt, ikke med harhed. Herr Knudsen, de må også følge med os. Men under omstændighederne, og ifølge det, som er aftalt med advokat Jensen, vil deres juridiske situation vurderes separat. Den frivillige erklæring, de afgiver i kvæld, vil være afgørende. Bestemt dem roligt. Mathias løftede hovedet. Øjnene hans, som havde båret som myne i overvis, var noget rene, tomme, nylig vasket af tårerne. Jeg skal fortælle alt, doktor, alt fra begyndelsen, men først kan jeg klemme broren min, Ingrid Nordley nikkede. Jeg rejste mig, gik bort til ham, og Mathias, den manden jeg i overvis kaldte bror uden at vide, hvor bogstaveligt ordet var, klamrede sig til brystet midt som en skibbruden. Han gråd uden tilbageholdenhed. Han gråd for moren, han mistede før han blev født, for familien, som blev skjult for ham, for årene han viede til en hævn, som aldrig tilhørte ham. Han gråd for min far, som han ikke rak at tilgive, og jeg gråd med ham, mens jeg holdt ham. Gentog det eneste, jeg klarede. Du er hjemme, bror. Endelig er du hjemme. Liv så på os fra døråbningen til spisestuen. Hun gråd ikke, bare smilte sagte med et slitent og gammelt smil, som en som indfrier et vældig gammelt, løfte gitt foran et svart-hvidt portræt. De følgende ukene gik som regn etter mye varme, vasket, renset, rød op i alt, som havde været skævt alt for længe. Katrine blev sigtet for medvirkning til økonomisk kriminalitet. Afgørelsen om konsekvenserne af hendes straf tilfaldt ikke mig. Det tilfaldt påtalemyndigheden, dommerne, institutionerne, som eksisterer, for at offeret ikke skal blive bødel. Jeg bærer bare om en ting fra advokat Jensen, at retssagen skulle føres med diskretion, uden at gøre den til et offentligt skue. Ikke for hendes skyld, men for den minimale værdigheden, som fortsat genstår historien, vi engang delte. Olav Carlsen var ikke heldig. Hans år med manipulering af dokumenter, forfalskning af slægtskab og bygging af hat i hovedet til en forældreløs for at tilende sig et andet selskab, faldt til slut på ham. Retten bestemte. Jeg bestemte ikke. Mathias samarbejdede med påtalemyndigheden fra første erklæring. Han gav fra sig alt, han vidste, kontorer, papirer, samtaler, registreringer. Hans samarbejde var afgørende. Statsadvokat Ingrid Nordley fik ham en reduceret straf, alternativ med samfundstjeneste og økonomisk erstatning. Min bror begyndte at betale sin gæld ikke med penge, men med tid, med tilstedeværelse, med ægte indsats. Hver ettermiddag i måneder dukkede han op på en stiftelse, som hjalp unge forældreløse med at lære håndværk. Han jobbede med dem, lærte dem det lille gode, han vidste. Han sagde til dem, seende dem i øjnene, at han var den værste læreren, en forældreløs kunne have. Og om kvældene, når han vendte tilbage til det lille huset, han lejede i nærheden af Livs nabolag, satte han sig ned for at læse og genlæse sin mors brev. Det brede skilte sig ikke fra ham. Han bar det i brystlommen over hjertet som et skjold, som en pustum velsignelse. Advokat Thorvald Jensen, tro mod min fars sidste vilje, åbnede formelt det separate fondet i bankvældet. Det viste sig at være en sum, min far havde sparet i 10 år med skyldfølelsen tværs igennem brystet, i håb om at nogen ville ha mod til at bruge det rigtigt. Vi gav det en rättfärdig skæbne. En del gick till Mathias, som den legitime biologiske arvingen til herr Ragnar Solberg. Det var ingen generøs indrømmelse. Det var en tilbagebetaling af det blodet havde skyldt ham hele livet. Mathias accepterede med ydmyghed, gråtende, uden at kæmpe for en eneste krone mere. Den delen brugte han til at grundlægge en liten fagskole, som efter hans beslutning skulle bære navnet Marit Olsen, slik at hans mor endelig skulle have noget i denne verden, som bar hans navn med stolthed. En anden del blev brugt til at forbedre det lille huset, da Liv blev født.
Det huset, hvor søsteren hendes havde gemt brev, hvor moren hendes havde gemt en notatbok med falsk bund, hvor så mye stilhed havde vokset op. Liv ville ikke acceptere penge til sig selv, men hun accepterede, at vi skulle pudse op huset for Mathias, Slik og Gutten. I tillæg til bestemmers kærlighed skulle have faste vægger, et nyt køkken, et eget rum fuldt af bøger og skolesager. Einar, sagde hun den dagen, vi lever det nøglende. Barnebarnet mit skal blive arkitekt, som han sagde første gang du så ham, og han skal studere ved et ordentligt universitet. Jeg kunne ikke give det til hans mor, men jeg skal give det til ham. Jeg svarede det eneste, man kunne svare en slik kvinde. Nej, Liv, vi skal give det til ham sammen. Og så sagde jeg det, jeg havde tænkt længe. Jeg bag hende for altid ligge bort for klædet, blive hos mig. Ikke som hushjælp, men som tante kom til det store bordet, til hovedstolen, lad Mathias løbe i gangene, hvor før bare knuste kronblader havde rullet. Liv så længe på mig, så sagde hun med lav og fast stemme. Einar, jeg skal altid være nær, men det store huset er ikke for mig. Jeg blev født i et lille hus, både i et lille hus, og når jeg skal tage farvel, vil jeg gøre det i et lille hus. Men jeg lover dig, at vi skal ses ofte, at dørene til det lille huset altid vil være åbne for dig, og at Mathias skal være din sande nevø, selvom blodet aldrig ved det. Jeg accepterede betingelsen hendes. Det var retfærdigt. Nogle kvinder trænger ikke høje tak for at bære enorme liv. Det tog mig længere tid, end jeg forventede at føle mig som mig selv igen. Jeg sov dårligt i nogle måneder og gennemgik hver samtale med Katrine, og lurte på, om hun nogen gang havde elsket mig for alvor, eller om alt havde været et langt teaterstykke. Svaret, da det kom ikke som jeg troede. Det kom en tilfældig eftermiddag, mens jeg drak kaffe på terrassen i Livs lille hus. Jeg så på Mathias tegne umulige bygningsplaner på gulvet. Jeg forstod, at det ikke spildte nogen rolle, om Katrine havde elsket mig i begyndelsen, midten eller slutten. Det eneste, som betød noget, var, at jeg havde lært at elske bedre, at jeg nu vidste at skille kærlighed fra kalkyle, selskab fra bekvemmelighed, den sande klemme fra den indøve klemme, og jeg forstod noget mere, da jeg så det barnet tegne. Jeg, som hele livet troede, at den største smerten havde været år ikke kunne få barn, forstod endelig, at livet havde forberedt mig på noget andet. Ikke til at være far til et barn, som bar mit blod, men til at være onkel til et barn, som bar mit navn som et valg. Mathias begyndte at kalde mig onkel Einar, uden at nogen lærte ham det, og jeg begyndte at svare, som om det året havde ventet på mig hele livet. I dag, når nogen spørger mig, hvordan et liv falder sammen, og hvordan det rejser sig igen, fortæller jeg historien om dagen, jeg kom tidligt hjem med en buket roser. Jeg fortæller, at blomstene faldt ned trappen. Jeg fortæller, at en ydmyg kvinde, jeg i månedsvis ikke engang havde set i øjnene, holdt mig i armen og sagde, herre, ikke gå op dit. Jeg fortæller, at bag den sætning lå 3 år med stilhed. En død søster, en tabt datter, en skyldig far, en manipuleret bror, en medskyldig kone, en kaldt manipulator og et barn, som tegnede slot på gulvet. Jeg fortæller, at Liv Olsen, den usynlige hushjælpen i mit hus, var den eneste person i verden, som vågede at redde mig. Ikke fordi jeg fortjente det, men fordi hun for længe siden havde bestemt sig for aldrig at ligne dem, som havde såret hende. Og jeg fortæller frem for alt, hvad jeg lærte. Jeg lærte, at mennesker, som rangør husene vore, også rangør, uden at vi ved det, de gamle sårene, vi bærer på. Jeg lærte, at etternavn ikke garanterer familie, og at de sande båndene knyttes af ens handlinger. Jeg lærte, at en far kan dø bærende på en enorm skyld, og likevel etterlade dig en gylden nøkkel med hjerteformet hudslik, at du kan reparere det, han ikke kunne. Jeg lærte, at en mor, selvom hun døde alene, kan beskytte dig med en enkelt håndskrevet linje. Jeg lærte, at en bror, som lærte at hate, kan lære at tilgive, hvis nogen har mod til at se ham i sandhed, før de dømmer ham. Og jeg lærte endelig det, jeg så mange gange hørte fra Liv uden at forstå. Alle familier er et sår. Forskellen ligger i, hvem som tager nålen for at sy dem sammen. Liv tog nålen for os alle. Hun syede sammen en død søster med en levende nevø. Hun syede sammen en rasende forældreløs med moren, han aldrig fik omfavne. Hun syede sammen en naiv søn med en skyldig far. Hun syede sammen 2 fremmede brødre, som nå ringer hverandre hver søndag. Hun syede med sin hartfører hænder mærket af år med guldvask. For andre, alt det 3 generationer af Solberg-familien, havde etterladt ødelagt. Og når jeg takker hende, svarer hun altid det samme med sit halvt smil. Einar, jeg sydde ingenting. Jeg gør det bare Norland. Den, som sydde, var dag. Med jævne mellemrum stikker jeg ind om blomsterhjørnet. Den samme dame bag disken, når lidt ældre, betjener fortsat. Jeg køber altid 2 buketter, en liten enkel for at tage med til Livs lille hus, og en anden endda mindre for at ligge på min fars grav. På buketten ved kirkegården skriver jeg altid det samme kortet. Papa, endelig syd sønnen din, det du lot være ugjort. Begge 2, og slik end en kvinde, som vaskede gulvene mine, med at rydde op hele livet mit. Slik gav en buket roser, som faldt i en trap mig tilbage i familien, jeg ikke engang vidste, jeg havde. Slik gav den tidlige hjemkomsten til huset med en tilfældig eftermiddag, i stedet for at ødelægge mig selv tilbage. Hvis du engang, kære lytter, føler, at livet raser sammen rundt dig, husk dette. Nogle gange er det, som virker som slutten på alt, bare den første døren, som åbnes.
Og nogle gange kommer englen, som kommer for at redde dig, ikke klædt i hvidt, men med en klut i hånden, med et brugt forkle, med slidne hænder og med en enkelt sætning, som forandrer alt. Herre, ikke gå op dit ender, for oppe er ofte løgnen, vi allerede kender, og nede, altid tålmodig ventende, er sandheden, som redder os.